Her har vi så mit setup. Vi kommer videre til, hvad detaljerne er og sådan noget senere. Men lad os bare starte med lampen. Vi har en IKEA-lampe. Rigtig lækker. Og så min lille januarkalender. 2017. Er det ikke noget 2? Jo, det er 2017. Og den lyser rigtig godt. Jeg mener, den kører... Det er ikke... Kører i hvert fald godt. Det er i hvert fald ikke... Jo, det jeg tror. Nej, det er ikke LED. Så har vi min stol. Den ved jeg ikke helt hvad, men den er dejlig og god for ryggen. Og så er det dejligt ved den her, at hvis der ikke rammer plads, så løfter du det bare lidt den her, og den kan komme helt op. Det er nu bare mig, der slap, fordi jeg kun er en hånd. Lad os lige prøve. Så kan den komme helt op. Så kan den komme ned igen. Det var også meget heldigt. Ned igen. Ja, den er faktisk lidt hård. Så har vi min Turtle Beach Drift musemåtte her. Det er en 45x35 cm. Dejlig lækker. Svær ryg. Meget svær ryg. Så rykker du det bordet med. Så har vi min Akoya computer her. Ikke noget specielt. Stilsøstikker. Kom videre til lige nu. Der har vi min SteelSeries 300 Rival Fate Go Edition mus. Den er Fate. Simpelthen. Det er det kan synkroniseres med Dota 2 Minecraft og CSGO, så det er også lækkert. Så jeg lyser den her, den farve du vælger, og så rød når du dør. Så den her, det er antal penge du har, den, hvis jeg tror I kan se den hvid, men den er ellers grøn. Og ellers har jeg bare mit standard Silvercrest headset her. Købte det Lidl for 100 kroner, fordi jeg ikke har noget liv. Jeg skal simpelthen have mig noget nyt. Det var det for i dag. Håber I kunne lide den. Bare spil den outro. Ses.